Punkt 1. Giv os en løn, vi kan leve af. Vi udfører et stykke arbejde, som størstedelen at befolkningen ikke vil røre med en lille tang. Giv os for fanden lidt respekt! Punkt 2. Og regeringen kæft op, om alle unge skal i arbejde. Ja, det er flot, Kloge. Hvad nytter det, når vi er uddannet til arbejdsløshed? Ungdomsgaranti til alle. Punkt 3. Danmarks fremtid bliver udbrændt for tidligt. I fabler om ligestilling! Men hvorfor er det kun de unge, der får halv dagpengesats? Punkt 4. Det er også unge, som skal bygge fremtidens samfund op. Derfor har vi sgu krav på en arbejdsplads. Uden forskelsbehandling. Rummelige arbejdspladser nu. Punkt 5. Uddannelse er en nødvendighed i dag. Men hvad nytter det, når halvdelen af uddannelsestiden? Det er fyldt med selvstudie. Fedt. Ja, det får vi jo virkelig også kompetente kollegaer af. Punkt 6. Undskyld mig engang. Hvem har egentlig bestemt, at det kun er lederne, der skal bestemme, hvornår vi skal arbejde? Helt ærligt, tag jer sammen og giv os den respekt. Til at udøve vores demokrati og have indflydelse på vores arbejdstid. Støt vores manifest, eller rend os i